Velkommen til endnu en udsendelse i serien Antikfidus og Fidus Antik. Vi er denne gang på Holmegaard Glasværk i Fensmark, ikke så forfærdeligt langt fra Næstved. I modsætning til de tidligere udsendelser er vi ikke så mange år tilbage. Vi skal faktisk kun godt og vel 150 år tilbage i tiden, for ældre er den danske glasproduktion ikke. Og vi skal også i udsendelsen her se lidt på, hvordan man bruger glas. Og til det formål har vi jo et virkelig veldækket bord her. Vi har faktisk flere borde, som er dækket op, og hvor vi så vil prøve at fortælle, hvordan glassene har været brugt tidligere. Men vi skal først se lidt på glassenes tilblivelser, og til det har vi vel nok en af landets bedste eksperter herhjemme, nemlig Mogens Schlüter, som er født og opvokset her på Holmegaard. Og du har været ansat i, er det næsten 40 år? Ja. Schlüter, hvorfor er den danske glasproduktion så ung? Det skyldes jo først og fremmest, at vi mangler, eller i hvert fald har meget lidt, af det vigtigste råmateriale for produktion af glas, nemlig brændsel. Glas smelter ved 1400-1500 grader, eller smeltes ved 1400-1500 grader, og det er meget høj temperatur, og især i de meget primitive ovne, man havde for 100 eller 100 år siden, krævede det umådelige mængder brændsel. Har vi ikke lavet glas tidligere? Jo, vi har jo haft en produktion, en ganske lille produktion, men dog en del i renæssancen, den danske renæssance fra omkring 1550 til 1650, det er jo specielt Christian IV's tid, hvor der lå en række små glasværker i det østlige Jylland. Hvor mange glasværker har vi så haft herhjemme sådan i nyere tid, altså hvis vi nu tager fra de sidste 1.500 år? I nyere tid har vi jo haft vel alt i alt en 20 stykker, men kun 10 af dem har haft, hvad skal vi sige, en varig betydning. Hvornår begyndte Holmegaard? Og hvorfor begyndte Holmegaard hernede i Sydsjælland? Ja, det var jo netop igen brændslet, der gjorde, at Holmegaard blev bygget. Holmegaard blev bygget 1825 af enke grevinde Danneskjold Samsø, som ville udnytte tørven i Holmegaards mose. Og den egentlige baggrund er den, at Danmark og Norge blev adskilt efter krigen med Napoleon i 1814. Hvor vi mistede Norge? Hvor vi mistede Norge. Og nogle glasværker? Ja, vi mistede i hvert fald nogle glasværker. Og forbindelse med Norge, og så stod vi faktisk uden glasværker. Og derfor kom den tanke op hos ejerne af Holmegaards mose, familien Danneskjold Samsø, om ikke man kunne bruge den faktisk umådelig store mængde tørv, der var i mosen, til et glasværk. Noget, der brugte meget brændsel. Og nede i Slesvig havde man prøvet allerede, det kunne lade sig gøre, man havde allerede 1812 glasværker i Slesvig til fyring med tørv. Hvad var det så for nogle ting, man lavede herhjemme i starten, altså hernede på Holmegaard? Ja, man startede naturligt, som gjorde de fleste gamle glasværker, med at producere flasker. Det er flasker af den type, vi har stående her, det man kaldte hamrede buteljer. De er altså cirka 1.500 år gamle? Ja, og det er naturligt, at man startede med noget, som ligesom sig både teknisk og arbejdsmæssigt stillede mindst krav. Denne brune, grønne glasmasse stillede mindst krav til glasmassen, og derfor var det det nemmeste at begynde med, ligesom at prøve, om det hele taget kunne lade sig gøre. Og hvornår kommer service eller glasservice? Ja, servicer af den slags, som vi ser her på hylderne, kommer så først for alvor ind i 1835, altså cirka 10 år efter man startede, så synes man, det gik så godt, at nu skulle man prøve noget andet, faktisk noget finere, noget som i glasmagersproget hedder hvidt glas. Og det stiller igen større krav til glasmasse, og det stillede større krav til glasmagerne, som man for at lave disse ting, der står her på hylderne, importerede fra Bøhmen og Tyskland. Er der forskel på glasproduktionen i dag, altså den måde, man laver glas på, og så den måde, man lavede glas på for 1.500 år siden? I princippet er der meget lille forskel. Der er forskel i små detaljer med hensyn til visse værktøjer, som er blevet lidt mere smart udformet og mere effektive. Men den lange pibe, som man puster glasset med, den store pincet, som man former glasset med, den har været brugt i flere hundrede år. Og det vil sige, at arbejdsprocessen er den samme? Den er meget mere den samme. Principielt er det den samme. Det, der er mest ændringer på, det er ovnsystemerne. Vi skal nu se lidt på, hvordan man brugte glas i midten af forrige århundrede og frem efter. Og Louise, du, udover det at være antikvitetshandler, så har du sat dig en helt lidt ind i, hvordan man
har brugt glas tidligere. Er der stor forskel på den måde, man brugte glas i forrige århundrede og så i dag? Ja, det er der faktisk. For se, de helt store, voluminøse middagsborde, som dette er nu en buffet, men som man lavede dengang med suppe, fisk, steg, kage, den remse der bruger vi jo ikke så meget mere. Man havde lange glas og karafler, og i dag har vi jo en lidt mere flydende opfattelse af, hvad man bruger glassene til. Men dengang, der åd og drak mig faktisk som debattet, tænk bare på Gustav Wieds Egedolkeselskab. Der er en luksusbolig nu for mig, hva'? Der har vi nu den i Stockholm. Og ganske vist spiser vi mindre, men jeg er ikke sikker på, at vi drikker mindre. Har vi ændret drikkevanerne med glassene også? Ja, det har vi netop. Der er en tendens til, at specielt rødvinsglasset skal være overordentligt stort. Det her er jo datidens øl- og sildersvandglas, og det er meget efterspurgt til rødvin i dag. Det er det, der hedder Christian den 8. Det der Christian Otten eller Sleben Berlinois. Og så har vi hvidvinstørrelsen, som faktisk er den gamle rødvinstørrelse. De andre former for seltersglas er også meget efterspurgte. Seltersglassene til rødvin i dag, de skal være store nu om dagen. Det er også rødvinsglas i dag, altså tidligere ølglas, men rødvinsglas? Ja, tidligere ølglas og seltersvandsglas, det er rødvinsglasset i dag. Som er, det er jo tynde glas, eller er tynde glas, hedder det ikke sådan? Det her er et sleben tynde glas i år. Det er en meget stor størrelse på det. Det er det. Louise, hvordan dækkede man en festmiddag dengang? Ja, det her, det er jo en buffet. Og man kunne for eksempel begynde med skildpaddesuppen og østers, men det var pudsigt nok kun til herren i dag. Det spiste damerne altså ikke. Og så kom der en fiskeanretning, som vi har dernede, og derefter kom der oksefilet. Det er den store, vi har der. Ja, så fik man oksefilet, og så fik man ragout, vi har i fadet derovre, og så fasaner. Og de er herovre, ja, så fasanerne. Og så fik man ost og is og dessert. Og desserten kunne være en form for konfekt, eller som vi har lavet den her, en høj kransekage. Og dertil så hele denne bataljon af flasker. Det er alle de her. Ja. Det er alle de specielle vine til specielle retter naturligvis. Specielle vine til specielle retter og til specielle glas. Og man drak for eksempel, ikke noget særligt til suppen, men man drak en hvid bourgogne, eller en muserende vin, eller en renskvin til fiskeanretningen, og så drak man champagne eller rød bourgogne. Det drak man så til oksefileten, og så kørte man igennem de næste par retter. Og så kunne man synge? Ja, så kunne man i hvert fald synge. Ja, det kunne man. Og så kom man til osten, så man også en helt anden ting end i dag. Man drak Madeira til osten, og så portvin til isen, og så til allersidst den søde tokajer til desserten. Så der var jo ikke noget at sige til, at seltersglasset her til bøvsevandet var en fast bestanddel på bordet. For det var det altså. Hvilke glas er de her, er de ældste? De ældste glas i dag herhjemme, det er serviceglas. Er Anglais, meget fornem udgave her. Usleben og Sleben Anglais. Og Wellington, som vi har her. Jeg skulle måske vise en, der også er Sleben. Nå, det er den glatte og den slebne. Det er den glatte og den slebne. Det er de ældste servicer, som vi har herhjemme. Og til disse servicer, eller i hvert fald til Anglais, hører en meget smuk champagnefløjte, som i sleben og usleben form i dag er vanvittigt vanskelig at få fat i. De er næsten ikke til at opdrive. Jeg tænkte på, at det kunne være, at vi skulle vise, hvordan champagnen den ser ud i sådan en fløjte. De hedder jo fløjter, fordi de er fløjteformede, og det er dejligt, når champagnen den sådan kommer brusende op i det. Jeg tror, jeg tager en usleben. Det bliver med risiko for liv og lemmer, det her. Men mens du lige klarer det, så vil jeg i mellemtiden lige fortælle om skålene. Se, skålene kommer faktisk herhjemme først med Derby-sættet, eller Derby-serviset, og det er et... Hvad siger du så? Ja, det var flot. Der var knald og det hele. Du skal se, hvis jeg nu tager den i den. Vil du have det i skålen? Jeg vil godt have det i skålen. Hvorfor bruger man skåle i grunden? Ja, man gik over til skåle, fordi det var det er faktisk en reminiscens fra renæssancen italienske tazzaer. Der var sådan nogle flade drikkeskåle i sølv. Og når skålen nu generobrer disse lange, flotte borde,
det er slut i sidste århundrede, så er det et umiskendeligt tegn på, at man flirter med den periode. Det er en romantisering af det. Man vender tilbage til renæssancen, og det ses jo også i smykker og i indbo. Pudsigt nok så er champagneskålen i dag ikke særlig populær. Jeg sælger den faktisk som portionsglas til dessert, men den er dejlig at drikke af. Og franskmændene kan jo godt lide det prikker i næsen. De bruger den altså. Jeg nøjes med fløjten, så skål. Skål. Vi har mange andre servicer fra den periode, som er overordnet eller var populære, og som er på vej ind igen. Derby-stillet, som også fås i alle hånde størrelser, hvor jeg lige viste fløjten, ja, hvor jeg lige viste skålen frem, findes også en Derby-fløjte til den, med den slebende stilk, og den er ved at komme igen. Den er ikke toppopulær endnu, men den er ligesom på vej ind. Hvorfor er den ved at blive populær? Er det noget specielt ved den? Er den billig? For det første er den rimelig billig nu, specielt hvis vi sammenligner med Anglais og med Wellington. Og så er det også lidt med en modesag. Nu vil man gerne til at have noget igen, der glimter og glitrer. Det skal ikke være det meget store, tunge og bastante, som man har haft før. Til Derby vil jeg godt nævne Murat. Og Murat kaldte man for fattigmands Derby, simpelthen fordi den var altså billigere. Men forskellen er stilken her, ikke? Ja, forskellen er stilken, den er ikke sleben, og men de klæder hinanden. Så man kunne godt bruge en Murat, hvis man havde en Derby, der var gået i stykker. Og den brugte man fantastisk meget fra århundredeskiftet, hvor den kommer frem, og de første 30 år før. Den findes også med det, vi kalder urangrøn kumme. Den er der nok mange, der har derhjemme endnu. Så har vi Edvard, som er lidt større end Derby. Den er lidt højere i kummen end 5-6 mm er den højere i kummen, og den findes både med en slebenstilk og som denne her, der faktisk er jo den samme. Den begynder jo ved at være usleben, men den almindelige balusterformede stilk, og den er også blevet meget populær nu igen. Hvor lavede man Anglais, Wellington og Derby-glasset? Gjorde man det på alle værker herhjemme? Ja, og alle værker i hele Europa. Det er internationale typer, som alle lavede, og ingen ved, hvem der tegnede dem. Det er typer, der findes faktisk i alle lande, og derfor vi har, tyvstjålet dem fra udlandet, og derfor har vi også brugt de udlandske navne. Derfor hedder de Wellington og Derby og så videre. Derby-service er for eksempel direkte kopi af belgisk glas. Så alle, og derfor er det nok så svært at kende dem fra hinanden. Man kan kun kende dem på ganske små, måske ubetydelige detaljer. Hvordan er de lavet? Hvordan er de produceret? Ja, de produceres jo som ren håndarbejde. Og en glas som dette her er lavet i 3 eller 4 tempi. Først laver man det der, kummen, som vi kalder kummen, som vist andre kalder kubaen. Den blæses først i en form. Så sættes stilken på med en klump varmt glas, der dryppes ned på bunden og formes efterhånden i denne her specielle form, det her med den meget karakteristiske stilk, som vi kender fra forrige århundrede, det der kalder man en knap. Og så sætter man på samme måde foden på med en klump varmt glas, der dryppes ned på enden af stilken og former ved hjælp af et særligt værktøj former man foden. Så har vi glasset herfra og dernede. Når man taler med glassamlere, så mærker de altid i bunden eller også på kanten? Ja, især tror jeg i bunden, ja. For det er det nemmeste. Det hænger sammen med den sidste del af processen. Det er nemlig det, at nu har vi fået lavet stilk og fod og kumme. Nu mangler vi at lave randen. For indtil nu har glasset set sådan ud. Indtil nu ser glasset sådan ud. Og så med topstykket og det hele? Det er her pipen sidder fast, og nu har man pipen, og nu skal man lave toppen. For at lave toppen må man bytte om. Hidtil har man holdt fast heroppe, nu skal man holde fast hernede. Mm-hmm. Og det er det, der er gjort med, at man hæfter en jernstang ved hjælp af en klump varmt glas i bunden. Det klæber ligesom lim. Så har man fået fat hernede, og så kan man slå den af der og begynde at forme toppen. Og når man bagefter fjerner den der jernstang, så får vi det knæk. Som i mange tilfælde, her er det et ujævnt knæk. Men i mange tilfælde er det slebet bort med sådan en rund slibning. Det er altså ingen garanti, at der er et knæk? Nej,
Overhovedet ikke. Det er ikke engang en garanti for, at det er gammelt. For der var nogle tilfælde, hvor man holdt den med sådan en klo, så kom der ikke noget knæk. Hvad så med kanten? Ja, så kommer kanten. Den kunne man så lave på 2 måder. Den gamle og den fineste måde, det er, at glasmageren selv klipper det overflødige glas af. Vi skal tage det der. Han varmer det her op, man virer det ud, og så klipper han med en saks, en stor, sådan ligner en stor havesaks. Klippede han, når glasset er tilstrækkeligt varmt, kan man klippe i det. Det skal være en 1200 grader. Klippede han toppen af, og det er fantastisk dygtigt gjort, at man kan overhovedet ikke se, hvor han startede og hvor han begyndte. Det er meget jævnt. Ja. Det var måden, han gør, og når man så fjerner han der, og så kunne man køle glasset af. Men for cirka 100 år siden, i 1880'erne, begyndte man med en anden og selvfølgelig billigere teknik, for ellers var man ikke begyndt på det. Og den bestod i, at man nok kølede glasset af, som det er her, med det såkaldte ballot på. Og når man havde gjort det, så ridsede man glasset i den ønskede højde med et stykke, den gamle dag med diamant, i dag med en hård stål, og så varmer man på den ridse, og i løbet af et lille øjeblik, så siger det kling, og så kan man tage toppen af. Det er det, der hedder varm afsprængt. Nej, kold afsprængt. Kold afsprængt. Kold afsprængt, fordi det er koldt nu. Aha. Nu er glasset koldt. Så går den væk, og den kan man for øvrigt smelte om igen. Den er vi færdige med. Nu har man en meget skarp og ubehagelig kant. Den skal slibes, så den bliver plan, og endelig så udfører man en såkaldt forsmeltning i det, man runder den ganske lidt med varme. Så er det færdigt. Det var, selvom det lyder besværligt, så var det billigere end den anden proces, denne her. Som er den ældste. Som er den ældste, og også, vil jeg sige, teknisk set den bedste. Vi forlader nu de lidt finere glas og bevæger os ind til det runde bord her, hvor vi har glas, som man vel roligt kan sige, Louise, hørte almuen til dengang. Ikke? Ja, både og. Se, til et velforsynet middelstandshjem dengang, der hørte små 400 styk glasservice. Men derudover havde man også disse, som der står, klodsede og tarvelige glas, frimurglas, fordi det mandlige tyne fik snaps til maden kl. 5 om eftermiddagen, og det fik han af et frimurglas. Kvinder og børn fik notabene kun te og smørbrød, og kvinder drak slet ikke stærk spiritus, i hvert fald ikke officielt, kun hvis de var meget syge eller meget forkølede. Men der skal jo godt søge. Er det her også snapseglas også? Ja, men de findes jo i mange forskellige størrelser, så man kan se, og man behøver heller ikke at fylde det helt op. Men man drak jo betydeligt mere brændevin dengang. Klubflasken, eller sladderkari, som den hedder på svensk, fordi den giver lyd fra sig, når man hælder af den. Den der er en typisk Holmegaard med sin meget kantede facon. Og brændevin var ikke noget, man sådan stillede på bordet i bedsteborgerens hjem, men man kunne altså til nød i klubflasken. Der var det lidt som lidt acceptabelt. Og så har vi på bordet candyskålen, og candyskålen, denne her, er en Holmegaard, og jeg har lidt profant lagt agurker og små løg i den anden candyskål, og det er fordi, den virkelig bruges. Jeg har kunder, der lægger peanuts og alverdens andre ting i den, men jeg har også kunder, der har dem stående som samlere i alenlange rækker, og der er virkelig nogle meget, meget smukke eksemplarer. Vi har en her, en Konradsminde, en manganfarvet med klippede kanter, en typisk Konradsminde, og den er jo så smuk, så det går helt ondt. Jeg har altid lært, at det, som vi nu har hørt som frimurglasset, hed rakkerglasset. Ja, det hedder frimurglas. Det er en betegnelse, som vist nok stammer fra allerede fra de norske kataloger for 200 år siden. Det er egentlig et tysk glas, men det blev produceret i Norge for 200 år siden, og jeg tror, der var det, man begyndte at kalde dem frimurglas. Men der er jo også noget, der hedder frimurglas, altså rigtig frimurglas. Ja, det er sådan et glas som det, vi har stående her, hvor man har udstyret det med frimurlogens symboler, og som bruges af frimurer, og bruges som samlerobjekter også, men findes i en del udgaver. Disse her, som er de normale frimurglas, de er ikke tiltænkt kun til frimurer. De blev ikke mindst brugt på kroer. Til snaps? Til snaps, ja, det er måske nok lidt stort, men det var da en fin snaps, den der. De er lavet af mange glasværker, og de findes i forskellige udgaver. Vi har for eksempel i Danmark
denne her specielle udgave, men også en oprindelig tysk model, hvor foden er ligesom bøjet om hjørnet, sådan en lidt ejendommelig måde. Det skulle være lavet på glasværket Connersminde. Ja, tak. Vi springer nu i tiden, og det er ikke stilforvirring, når vi her på et helt moderne bord viser nogle gamle glas. Fordi det er jo i og sig ret almindeligt i dag, at man også bruger de gamle glas. Ja, det er det. Og måske specielt med den. Det er sleben og usleben berlinois. Og den slebne berlinois blev jo også populært kaldet Christian 8. Og det var den, der hørte hjemme i det bedre borgerskab, hvorimod den uslebne hørte hjemme på kroen. Pudsigt nok er den uslebne i dag næsten vanskeligere at få fat i end den slebne. For eksempel den uslebne champagne her, og de dybgrønne er meget vanskeligere at få fat i. De fås også i helt grøn, ikke? De fås også i helt grøn, ja. Og den pudsige 13 cm, som var den oprindelige hvidvinstørrelse, er meget svær at få både sleben og usleben. For slet ikke at tale om den lille bitte champagnefløjte her, der jo er meget nuser. Og de er rigtig klassikere. De er populære i alle udgaver til alle aldersklasser, og man kan se, de klæder hinanden, både uslebne og slebne, og jeg synes, de hører hjemme på et moderne bord og sælger dem altså meget til alle aldersklasser. Mange af, nu måske ikke de glas her, men mange af de gamle glas brugte man jo på kroer også. Jeg ved. Ja, men det er det, jeg mener, at den uslebne berlinois, den brugte man på kroerne. Man kan faktisk se, jeg har taget en lille bitte en med her, eller 2 bitte små med, og der er ridser i, og det er fordi, de blev plumpet ned i vaskebaljen, og så blev de rystet rundt, og så kom der jo disse ridser i, og det skal man ikke klage over, når man finder sådan et glas, for det er jo en charme mere. Jeg har fundet et meget morsomt billede af fotografi af Elfeldt fra den ordentligt berygtede beværkning, der hed Holger Danske nede i Farvergade. Og bortset fra, at det er nogle slemme børster, vi kan se her, så er det morsomt for os, deroppe bagved, der står usleben berlinois, og den står i den meget store størrelse, som ikke er til at opdrive i dag. Og det er jo klart, de fyre der, de har nok ikke drukket snaps af så små glas, man har skudt op i de helt store størrelser. Prøv at se, de to der, og ham der, det er Beatrice-glasset, de sidder med. De kan have drukket øl eller toddy af det. Og ham der har bemægtiget sig en fantastisk dejlig flaske. Den er helt vidunderlig. Man skulle nu nok ikke komme for nær på de gutter der. Der er også de små cylinderformede karafler i forskellige størrelser. Vi har dem her på bordet. Der er en af dem her, ja. Ja, de fås i mange forskellige størrelser, når de altså fås. Og de er stadig fantastisk populære. Folk putter stadigvæk brændevin i dem, kryddersnapse eller kryddereddiker eller vin, eller ja, jeg har sågar en dame, der bruger den til badeolie i badeværelset, men det er jo næsten blasfemi. Så de er meget populære, og de bliver overordentligt meget brugt. Hvornår startede man med slebne glas herhjemme? Den første sliber kom til Holmegaard 1835 sammen med de første bøhmer, og han hed Wenzel. Og dermed begyndte man slibninger. I øvrigt var slibearbejde i begyndelsen hjemmearbejde. Man sad i køkkenet, eller hvor man nu gjorde det. Og man lavede blandt andet slibninger af denne type, disse meget primitive sandslibende ting. Egeblade og vinblade har man lavet. Senere fik man det mere avancerede slibninger, som på dette glas med det, vi kalder facetter. Og heroppe oliver. Facetter er plane, oliver er hule. Og det kunne man jo sætte sammen i en uendelighed. Men hen imod slutningen af århundredet, omkring 1880'erne, omkring 1890, fik man en helt anden type og med en helt anden karakter af dekorationer, nemlig ætsninger, som vi har på dette glas. Det er fremstillet ved, at man dækker glasset med et lag af voks, og så tegner man med en nål ind i vokset. Og det kan man gøre på en maskine. Man kan også gøre det på hånden, men man gjorde det i dette tilfælde på en særlig maskine. Og så, når det er gjort, så dypper man glasset ned i flusyre. Og flusyre er den eneste væske, den eneste syre, der ætser glas med det samme. Det tager kun en halv minut. Så kan man vaske vokset af, og så har man dette mønster som en fin streg, som nok kunne ligne en slibning. Men det er for fint til at kunne gøres ved slibning. De kulørte glas er jo også noget, som Holmegaard og andre danske glasværker har lavet. Ja, alle glasværker har jo lavet kulørte glas. Det er jo en af
Fordelen med glas, at man kan næsten farve det i hvilken som helst farve, og det er der blevet udnyttet. Man har også brugt det til vinglas, men jo ikke nær så meget som til andre ting, til kunstglas, til det grønne rensvinsglas, som vi har her, og som på et vist tidspunkt for 100 år siden blev mode, at alle rensvinsglassene i serierne var grønt. Det er en mode, som stammer fra en tradition, der stammer fra det tyske rømerglas, som går helt tilbage til renæssancen og endnu tidligere middelalder, som man fremstillede i en lysegrøn farve, det man kaldte valglas, og man kunne ganske ikke fremstille klart glas. På langbordet her har vi valgt at vise nogle af de glasdele, som ikke har nogen direkte tilknytning til servicer. Og Louise, det er jo kander, det er glas og omkøbet lavkage. Ja. Så jeg ville så gerne slå et lille slag for, at man herhjemme brugte de smukke danske kander til vin, ligesom man gør det i Frankrig. Og jeg mener, at når franskmændene kan komme vandordinære på kander af ler eller glas, så kan vi vel også. Og den moderne posevin er jo faktisk blevet danskerens dagligvin. Selvfølgelig poster man ikke de store årgange på kander, men den daglige posevin, den kunne man simpelthen godt. Og så har vi Beatrice-glasset her igen, og Beatrice-glasset, der er så fantastisk velegnet både til rødvin og til hvidvin. Det fås også i sjældne eksemplarer her facetslebet, og det fås også med en båndslibning, og som det ses her, det fås også i en langt større størrelse, faktisk en toddy-størrelse. Og man brugte Beatrice-glasset til toddy, man brugte det til øl, man brugte det som børneglas til mælk og vand, og nu om dage er det blevet meget peberet i opkøb for os og i udsalg for jer. Og når man så kan få den franske udgave her fra samme periode, og som ligner det næsten til forveksling og til den halve pris, så tror jeg nok, at Beatrice-glasset går lidt strenge tider i møde. Men man kan ikke se forskel på den danske og den franske film? Praktisk taget ikke. Der er en anelse forskel i højden på stilken, og kummen går en smule mere indad og en smule større, men det er meget lidt. Det er meget lidt forskel, man kan se, specielt på det eksemplar, der er vist her. Så har vi fadet af dansk. Det er meget svært at sige, om det er en Holmegaard eller fra en af de andre fabrikker. Og blomstervaserne er jo helt vidunderlige, også danske. Og i det hele taget er her en pæn lille ræde af kander, sågar en til en enkelt portion, hvis man kunne tænke sig til, har lidt presset assietter, og så det smukke jordbærfad her, det er også Holmegaards med den smukke, meget dejlige båndætsning. Båndætsning, den kan man nok nærme, den er magen til her på karaffen. Ja, den er magen til på karaffen. Beatrice-glasset begyndte man på i 80'erne, og det er som sagt stadig en meget efterspurgt facon, men den er blevet meget dyr. Toddyglassene har vi taget et ganske lille beskedent udvalg med. Nogle af dem kunne man sågar som denne her, kunne man bruge til en porter, men det var ikke glas, der er lavet i hele servicer. Der er lavet enkeltstående typer, som så har været overordentligt populære og som man har brugt meget. Men de hører altså ikke hjemme i særlige servicer. Også inden for glasområdet har der jo været mange forfalskninger og kopier, om man nu vil. Mm-hmm. Er det noget, du tit støder på? Ja, man støder i hvert fald på det. Og det kan jo ikke altid være sådan, det er ikke altid så nemt at kende forskellen. Men de nye glas afslører sig i reglen ved glasmassen. Den er for blank, den er for ren. Glas får ganske simpelt patina, som alt muligt andet med alderen. Men der skal man jo have haft mange glas mellem hænderne for at kunne se det, ikke? Jo, det hjælper i hvert fald på det. Det gør det. Vi har taget nogle eksempler med på glas, som dels er rigtige og dels forkerte. Jeg står med det i hånden her. Ja. Som er hvad? Det er forkert, og de rigtige står her på hylden. Og det er det yderst til venstre, som er det, der er en kopi af. Det vil sige, det her er, så vidt jeg kan se og skønne, faktisk et gammelt glas. Et Holmegaard-glas, som det, der står der. Hvorpå man har lavet en slibning i nyere tid, i vores tid. Hvordan kan du se det? Ja, den afslører sig på adskillige punkter. For det første er der den ejendommelige ting, som nu kunne være undgået. Det er
anken går den anden vej, den gale vej rundt. Kunne det ikke have været, lige ved sin kajtårnet sliber, eller en, der måske har fundet snaps for meget? Det vil heller ikke hænge så meget i. Men selve bladene har en anden facon, og stregerne, Arne, hvis vi så disse streger i en lup, så ville vi kunne se, at de er meget, meget skarpe og fine, de er lavet med moderne værktøj, mens de der er lavet ved sandslibning. Der er flere ting, som afslører, at det her er ikke ægte. Også hele, skal vi sige, stilen, karakteren af det. Er der mange af de glas i omløb, hvor man har lavet slibninger på senere? Ja, der er dels det her, som det her glas, hvor det er en gammel glas, man har lavet ny slibning på. Men der er også det, som jeg tror, at det her er ganske med et helt nyt glas fra ende til anden, og med en ny slibning på. Det kan man jo diskutere, om det egentlig er en forfalskning. Det er først en forfalskning i det øjeblik, man sælger det som antikvitet. Ja. I laver jo netop også her nogle af jeres gamle modeller igen, for eksempel Wellington. Det bliver lavet i dag. Ja, også. Kan man se forskel på de to glas? Et ja, det kan man. Ja, det kan man. Man kan det er det nye. Det er det nye. Og der ser man, nu er det måske svært at se i fjernsynet, men glasmatten er ganske anderledes blank og fin end i det gamle glas. Det gamle glas. Og hvis man ser de to stilke, så vil man se en væsentlig forskel. Den er lavet i en anden teknik end den der. Den er spids. Den er spidser, og den er meget blød. Den er lavet med en lille værktøj, vi kalder en kat. Og alene den forskel skulle afsløre for den bare nogenlunde kyndige samler, at det der er det nye glas. Men glasmassen er ganske anderledes. Og så er det her afsprængt efter den metode, vi talte om, mens det der er opdrevet. Hvis vi nu prøver at beholde det her Wellington her, og så, jeg ved, vi har et fransk Wellington. Der er også nogen, der samler på udenlandske glas. Kan man se forskel på fransk? Det ved vi er et fransk glas, og det er det danske. Og der vil jeg sige, hvis man ikke vidste det, så kan man ikke se forskel. Det er vist ikke engang krystal. Hvis det var krystal, så ville vi straks sige, haha, det er nok et udenlandsk glas. Fransk eller engelsk måske, for det er en engelsk type. Men teknikken er den samme. Den knap er lavet på samme måde som denne her. Det er håndarbejde, den er opdrevet, den er mindst lige så gammel som den der. Slytter, hvordan garderer man sig som nybegynder, glassamler, mod at købe noget, som ikke er, hvad det skulle være? Jeg tror ikke, man kan gardere sig helt, og jeg tror, mange samlere har gjort fejl, og det sker der ikke så meget ved. Så bliver man klogere. Nu har vi hidtil talt om glas, som jo allerede er etablerede samlerobjekter. Hvad tror du bliver fremtidens glassamlerobjekter? Ja, der kunne jo for eksempel være de små likørglas. Vi har en lille gruppe af her. Det blev først for ondt damerne at drikke likør i 90'erne, og derefter har vi altså et væld af dem. Og snapseglasset har jo længe været et yndet samlerobjekt i alle farver og former, så hvorfor ikke likørglasset? Nu er det ganske vist ikke moderne at drikke likør lige for øjeblikket, men det kommer som ind igen. Og cocktail er man jo også begyndt at drikke i det store udland, så det kunne også være et muligt fremtidigt samlerobjekt. Der er, de glas her, det er glas alle sammen fra det her århundrede, ikke også? Ja, det er det. Ja, det er det. Så er der sortfodsglasset, som de unge er meget begejstrede for, mens deres forældre nu betakker sig med væmmelse. De kan ikke lide det, men det passer egentlig meget godt med high-tech-stilen. Og det er de unge meget begejstrede for, så det må jo være et fremtidigt. Der er en anden ting, som er pudsigt, og det er, at røgfarvet glas er helt umuligt at sælge i dag. Og derfor så mener jeg, at sådan noget som Bangs service her fra 20'erne og 30'erne, og hans pragtfulde røgtopaskande, det er nu, den skal købes. Det er nu, den er billig, fordi det er ikke en farve, der er salgbar overhovedet i dag. Og der er også hans Rosenborg-service her, som jeg er helt sikker på bliver meget efterspurgt om nogle år. Er det dyrt at samle på glas? Danske glas, kan man hellere sige. Ja, nej. Altså, da jeg for over 20 år siden begyndte at samle på glas, der kostede de selvfølgelig ingen verdens penge, fordi det siger man altid, og det gør det ikke. Men det er lidt af en erindringsforskydning, fordi man glemmer, at man havde langt færre kroner at bruge af dengang. Og jeg kan da fortælle, at Absalon-glasset her var det, jeg begyndte at samle på, og det kostede dengang en 10'er stykket. Og der var jeg ruinen nær og måtte købe den på afbetaling. Og sådan gør folk faktisk også i dag. De køber glasene på afbetaling, og sat i relation til, hvad man tjener, så er der ikke den store forskel. Tak skal du have. Der er nok mange derhjemme, der har glas, der ser sådan her ud, karafler eller ganske almindelige glas, der ser sådan ud her. Det er det, man populært kalder glassyge. Og Mogens Slytter, er det sådan, at det kun er
ældre udenlandske glas, der har glassyge, eller rammer det også de danske glas? Det rammer også danske glas. Det er en dansk karaffel her for omkring 1900, og det er typisk, at det rammer karafler særlig grad, fordi man har ikke fået karaflen tørret, når man vaskede den, fordi det er et angreb af fugtighed. Glasets overflade er angrebet af fugtighed. Derfor er der umådelig mange karafler, som ser ud som denne her. Kan man gøre noget ved det? Man kan sørge for, at de bliver tørre, når man har vasket men når det er sket? Der er ikke noget at gøre ved det med. Det er helt umuligt. Her er en mærkelig ting, fordi det er sjældent at se et vinglas så hårdt angrebet, og det er nok, fordi her i dette tilfælde er det ikke så meget angreb af fugtighed, men det er ganske med glassets sammensætning, der er for dårlig. Vi ved, at dette glas for 3 år siden var faktisk blankt, og nu er det helt ødelagt. Hvad er den videre udvikling på den syge her? Det kan være, at det falder helt fra hinanden. Det er en dårlig sammensætning for meget soda i glasset. Og så lige med, hvordan man opbevarer det. Men der er en anden måde at få ødelagt glas på, det er dette her. Det ser næsten ud ligesom det andet, men det er kalkaflejrene. Denne meget ellers smukke ampirefløjte har været brugt som base, og så afsætter sig kalk. Danske vand er som bekendt meget hårdt. Så afsætter sig kalk, og man kan godt opgive og få det af, når det har siddet bare nogle måneder. Det vil sige, at hvis man har gamle danske glas, så kræver de altså også en pleje? De kræver en god opbevaring og en pleje. Det her kunne have været undgået, hvis man havde vasket det tilstrækkeligt tit. Til slut vil vi vise et lille udsnit af gamle danske glas, som er produceret på Kastrup og Holmegaard glasværker. Der er først Mathilde, udført med flere forskellige typer dekorationer, både olivslibninger og ætsninger. 2 glas af serviset Gade, fremstillet på Holmegaard. Det første koldt afsprængte glas fra ca. 1890. 3 Venus, fremstillet af Kastrup. Et stærkt slebet glas, en typisk belgisk kopi. 2 glas, som ligner hinanden, men med forskellig dekoration. Det store glas er Georg med facetter under kummen. Det lille glas er Karen med olivslibninger. 2 ballonglas fra Kastrup Glasværk, ca. 1920 til 40. Helt glatte og for så vidt klassiske i faconen. 2 glas, der er det samme som Murat-glasset, men med krydslibninger, og så hedder det Edith. Til sidst Kastrup Glasværks Johanne med en ætset bord fremstillet på en pantograf i mellem 1925 og 40. Hvis nogen nu skulle være blevet interesseret i glas, eller måske ovenikøbet være interesseret i at samle på glas, så er der faktisk ret mange muligheder for at orientere sig om det herhjemme. Der er skrevet talrige bøger, blandt andet denne her, som er om Kastrup og Holmegaards glasværker fra 1825 til 1975. En anden bog er Dansk Glas 1825 til 1925, som Mogens Flytter blandt andet har været med til at skrive. Den er, eller kaldes blandt glassamlere for Glasbibelen. Så meget fra Holmegaard. I den næste udsendelse i serien Antik Fidus og Fidus Antik skal vi beskæftige os med dansk porcelæn, som jo har været rigt repræsenteret her på bordet. Ved dette stil her, som er lavet på den Kongelige Porcelænsfabrik i midten af forrige århundrede. Og netop den Kongelige Porcelænsfabrik og Holmegaard har i flere år haft et meget tæt samarbejde. Et samarbejde, som startede med dette mønster, kniblinge-mønstret eller kniblinge-serviset i 1923. På kummen, på glassets kumme her, har man et ætset mønster, muselmalet mønster, som jo også er kendt fra den Kongelige Porcelænsfabrik. I øvrigt så laver man også i dag her på Holmegaard kniblinge-serviset, men dog uden ætsningerne. Det er helt glat. Men vi vender tilbage til porcelæn fra den Kongelige Porcelænsfabrik senere. På gensyn.